Velkommen til dansk. Velkommen til litteraturhistorie, litteraturen i 1700-tallet, oplysningstiden. Jeg kommer ind på historien, kunsten, arkitekturen, litteraturen og værker, som er centrale i perioden. I oplysningstiden i 1700-tallet, der er det allervigtigste tanke, man skal kun acceptere det, man med sin fornuft kan indse er sandt. Det vil sige, ingen dogmer her, der er ikke nogen andre, der skal komme og fortælle mennesket, hvad der er sandt. Mennesket skal selv indse det med sin fornuft. Og den her fornuft kan lutres gennem oplysning, altså gennem viden, uddannelse. Men mennesket skal altså bare bruge sin fornuft. Det er det, der er kongstanken. Forud for det ligger tankerne om naturretten, som er formuleret af John Locke. Og naturretten er ikke skrevet ned noget sted. Fordi det er netop en naturlig ret, som alle kan indse med sin fornuft er rigtigt. Og naturretten siger, at alle mennesker er født lige. Alle mennesker har de samme rettigheder. Det er rettighederne til liv, rettigheden til ejendom og rettigheden til en retfærdig behandling. Så det er altså tanker, der går forud for den her centrale tanke i oplysningstiden. Immanuel Kant er en tysk filosof fra oplysningstiden, som også understreger det her. Oplysning er menneskets udgang af dets selvforskyldte umyndighed. Umyndighed er manglen på evne til at betjene sig af sin forstand uden en andens ledelse. Hav mod til at betjene dig af din egen forstand. Altså ingen andre end dig og din forstand, din fornuft, skal styre dig. Der er nogle vigtige filosofer i perioden også. Der er Montesquieu og Rousseau. Montesquieu er vigtig, fordi det er ham, der tænker sig magtens tredeling i en lovgivende, dømmende og udøvende instans. Og det er faktisk den tredeling, som stadigvæk ligger til grund for vores demokratiske styreformer. Så det er afgørende. Hans tanker er afgørende. Det er Rousseaus også. Rousseau siger nemlig, at magten skal ligge hos almen viljen. Altså det er folkets samlede vilje. Og den her almen vilje kan komme til udtryk igennem sådan en slags direkte demokrati. Og de her tanker, oplysningstanken, Rousseaus tanker, Montesquieus tanker om, hvordan samfundet skal indrettes, fører frem til den franske revolution i 1789. Og her har vi det, som starter den franske revolution, nemlig stormen på Bastillen. I Frankrig bliver altså konge og kirke og adel afsat af borgerskabet af folket. I Danmark har vi ikke brug for en revolution. Vi har ikke brug for at afsætte adelen og kirken, fordi her er det sådan set kongen, der har magten, og han, kongen, er et værn for borgerne mod adelen. Så borgerne er sådan set godt tilfreds med tingens tilstand i Danmark. De fleste ting i hvert fald, for de har nogle anker. Den ene anke, det er censuren. Den er de træt af. Altså, at de ikke kan sige, hvad de vil. Censuren bliver kortvarigt ophævet i 1770 af ham, der hedder Struensee, som i virkeligheden bare er læge for Christian den 7. Men da Christian den 7. er sindssyg og ikke selv kan lave love, så er det kortvarigt Struensee, der gør det. Struensee bliver dog henrettet, og igen bliver der indført censur. Den kommer vi først helt af med, da vi indfører grundloven i Danmark. Enevælden falder i 1849. Den anden anke, det er, at tyskerne fylder meget og har indflydelse på aristokratiet i Danmark. Og der opstår en bølge af patriotisme, ikke bare i Danmark faktisk, men det er en trend i Europa på det her tidspunkt. Og den her patriotiske bølge, der graver man sig frem nationale helte og det nationale sprog, altså dansk, bliver styrket på grund af det her. Der er en helt afgørende tanke i oplysningstiden, som kaldes rationalisme. Og ja, det er den her tanke, at man skal bruge sin ratio, sin fornuft. Også i de religiøse spørgsmål. Det betyder dog ikke, at man afskaffer troen og Gud. Nej, Gud han findes som end, fordi fornuften kunne ikke have skabt sig selv. Men stadigvæk så underbygger man altså den her oplysnings- og fornuftstanke med rationalismen. Og netop når man bruger sin ratio, sin fornuft, så kan man tænke sig et problem, som er blevet benævnt teodicé-problemet. Og det problem går ud på, hvis vi skal forestille os en almægtig og kærlig Gud, hvordan kan vi det, når der er så meget ondskab i verden? Og i oplysningstiden er der en filosof, Leibniz, som løser det her problem ved at sige, ja, der er ondskab i verden, men Gud har faktisk skabt den bedst mulige af alle tænkelige verdener. Men den forklaring tror Voltaire ikke på.
Han skriver en komedie, som hedder Candide, som handler om en stakkels ung mand, som ser frygtelige ting i verden, og alligevel bliver ved med at holde fast i, at det er den bedste af alle ting i verden. Voltaire han har en anden forklaring eller et andet bud, nemlig det, han kalder deisme. Deisme siger, at Gud har skabt verden en gang for alle, men derefter så har han trukket sig tilbage, og nu lader han så ligesom verden passe sig selv, overladt verden til sin egen skæbne. Det siger Voltaire. Og deisme går faktisk igen også hos Holberg. Der er også en tanke om, at Gud har skabt verden. Ja, det har han, men så har han jo trukket sig tilbage og overladt den til sin egen skæbne. Voltaire han bliver både landsforvist og fængslet for at sige noget, som ikke helt passer kirken. I Danmark der findes der i perioden 1700-tallet både ortodoksi og pietisme. Ortodoksi finder man ude på landet. Landbefolkningen får ikke ret meget uddannelse. Den undervisning, de får, får de af den lokale degn. De lærer sådan at skrive lidt og regne lidt, og så lærer de, hvad Luther skriver af den rette måde at tro på i sin katekismus. Og det kaldes ortodoksi, altså den rette tro ifølge Luther. Og der lærer man, at man skal adlyde Gud, men også værsligheden, herremanden. Inde i byerne, det er der, hvor dynamik er muligt, hvor man kan bevæge sig ligesom, der opstår der i modsætning til denne her ortodoksi, en tanke, som man kalder pietismen, som kommer af pieta, som betyder fromhed, at der ikke er én særlig ortodoksi, én rette tro givet af en anden, men at det netop er ens selv og ens egen inderlige og personlige tro, som kan føre frem til Gud. Pietismen er ikke i modsætning til oplysningstiden og fornuften, rationalismen, fordi pietismen har jo sådan set det samme budskab, at det enkelte menneskes egen fornuft og samvittighed må være i centrum. At der ikke gives dogmer nogen steder fra, heller ikke ortodokse. I oplysningstiden 1700-tallet, der har vi Danmarks anden store salmedigter, nemlig ham, der hedder Brorson. Han har blandt andet skrevet en salme, som hedder Den yndigste rose er fundet. Han er præst. Og han er pietist, det vil sige, i det uddrag, jeg nu vil læse op, der kan I se den her inderlighed, den her personlige tro, som er central. Ak, søger de ydmyge steder i støvet for frelseren græder, så får I vor Jesum i tale, til roserne vokse i dale. Altså, hvis du skal søge Gud, så skal du ikke søge ham blandt pomp og pragt. Så skal du søge ham de mere beskedne steder, der findes han. Der kan du få ham i tale. Fordi Jesus, som er lige med i den her salme, roserne de vokser i dale. Det er det, der er budskabet. Det er en meget, meget enkelt billede faktisk, i modsætning til barokkens mere pompøse sproglige billeder. Et meget enkelt billede, et meget klart billede og et meget fromt pietistisk billede, som Brorson benytter. I 1700-tallet findes en stilart, som hedder rokokoen. Rokokoen er kendetegnet ved, at den er let og elegant. Den kan faktisk være religiøs, men den kan også være pikant, lidt fræk. Naturen spiller en vigtig rolle i rokokoen. Den er ikke et symbol, som den var det i barokken, men den er udtryk for Guds skaberværk. Når digteren imiterer naturen, så imiterer han faktisk Gud, som har skabt naturen. Det er det, der ligger i det. Her kan I se sådan et rokoko-motiv, de lykkelige tilfældigheder i gyngen, hvor I kan se denne nydelige unge dame med de smukke gevandter, og lyset falder selvfølgelig på hende, og hele altså, lyset og farven og varmen og frugtbarheden er koncentreret omkring hende. Og her ligger en heldig kavaler nede under en busk og kan få lov til at se lidt op under skørtet. Det er det, som er det lykkelige tilfælde i gyngen her. Det er altså typisk rokoko, det er lette, det er elegante, det er ikke sådan barokt og tungt, det er let og elegant og en lille smule pikant i det her tilfælde. Ambrosius Stup er en dansk digter, som også skriver i rokoko-stil. Den kedsom vinter gik sin gang, hedder denne her vise. Her i scene sætter han også naturen, imiterer Gud derved. I midlertid man får at se et ret naturligt assemblé. Hver fugl har spændt sit instrument. De raske dyr vil danse net og let. Ak, se hvor spejle klar og glat. Den sø dog er i lave sat. Det er jo som at solen kom
kun for at se sit skilleri deri. I kan se, at det er med et fast metrum, altså med et fast versemål, og igen med endrim. Og I kan også se, at vi har sådan en scene, hvor fuglen sidder her og gør parat som et lille orkester, ikke? Og alle dyrene, de danser omkring til fuglenes sange. Og søen, den er spejlklar og lysende, og solen kommer ligesom for at titte og være tilskuer. Så her har vi altså naturen fremstillet som sådan en scene. Og det hele er netop den her lette, elegante stemning i rokokoen. En anden stilretning, som dukker frem i slutningen af 1700-tallet, det er det, man kalder klassicismen. Igen går man tilbage til antikken og henter noget fra antikken. Og det er forskelligt, hvad man henter fra periode til periode, men i klassicismen så ser man på det enkle, det menneskelige, det harmoniske, netop i tråd med oplysningstanken. Her har vi den danske billedhugger Bertel Thorvaldsen, som er en stor kanon, også international, og hans gennembrudsværk Jason, hvor vi netop ser det rolige, selvberoende, harmoniske, ideelle menneske. Og det er altså klassicismen. Klassicismen i arkitekturen peger igen tilbage til antikkens æstetik, og her ser I kongresbygningen i Washington, som jo er netop en demokratisk bygning, som derfor peger tilbage til grækerne, som opfandt demokratiet. Og I kan se både den græske arkitektur, men mest af alt måske den romerske med den store kuppel her, men I ellers en portico med masser af søjler og med et gavlfelt, tandsnit og det hele. Altså en klassicistisk, som peger tilbage på det klassiske bygning fra 1700-tallet. Der er to store digtere i 1700-tallet i oplysningstiden. Den ene er Holberg, og den anden er Ewald. Og Holberg, han står for fornuften, Ewald for følelsen. Holberg er en dansk-norsk forfatter. Han er klassicist, han kigger tilbage mod det klassiske, mod antikken, og bliver inspireret af de komedier, der findes fra både det græske og det romerske. Han kigger også på den samtidige Molière, franskmand, som også skriver komedier. Udover komedier, det er dem, han er mest kendt for, Holberg, så skriver han faktisk også epistler og essays. Og her der kigger han på Montaigne, som grundlægger den her genre med essayet. Det vigtigste for Holberg, som sagt, det er de her komedier. De er fantastiske. Og hans komedier, de kan ligesom tre ting, og skal tre ting. Dels vil Holberg gerne kritisere. Han vil gerne underlægge et eller andet emne fornuftens prøve. Altså, er det fornuftigt det her? Ikke? Han har altid en morale med sit værk, man skal komme derfra med en morale, et budskab. Og så vil han have folk til at grine. Og nogle gange er det helt klart det, der tager over. Nogle gange så er det lige meget med både moralen og med, om det er fornuftigt. Nogle gange så er det bare, at jo mere gakket, jo bedre for Holberg. Her har vi et eksempel på Holberg. Det er en komedie, som hedder Ulysses von Ithacia, og som handler om den gamle Odysseus, som vi kender fra Odysseen. Og så er der også blandet lidt Aeneas fra Æneiden ind i det. I begyndelsen, i prologen af komedien, der mødes de tre gudinder, Juno og Athene og Venus, altså Afrodite og Hera og Athene, foran Paris. Han skal dømme om, hvem af dem, der er de smukkeste, og hun skal så have æblet. Juno tager første ordet. I dag sker der dig en ære, o Paris, som kun er sket for få mennesker. Tre mægtige gudinder underkaster sig din dom. Den er også, som du dømmer den dejligste, får guldæblet. Meine gnädigste Frauen, siger han så. Tysk var noget, man kunne på det her tidspunkt. Og Holberg, han fortysker tingene, så det lyder sjovt for de samtidig. Man kan ikke bedømme nogen skønhed alene ud fra ansigtet. Rigtige kendere ser nu om stunder mindst på det. Det er derfor nødvendigt, Iro, du schleuchtigheiten, at I viser jer ganske nøgne. Juno, hvad? Skulle vi også vise os nøgne? Paris, jamen jeg kan jo ikke dømme om ting, jeg ikke ser. Pallas Athene, jeg gør det aldrig. Og Venus, Afrodite, skønhedsgudinde, kærlighedsgudinde. Jeg vil ingen anden, så vil jeg, for striden kan jo ikke afgøres på anden måde. Så hun er altså straks klar til at smide kludene, mens de andre mere dydige værger sig mod det. Pallas Athene siger så, det er typisk dig, søster. Det er ikke første gang, at du lader dig se en nøgen af mænd. Og siger du det, Maren skolemester, siger hun så til sin søster Pallas Athene, hende er Venus. Man skal ikke stole mere på pæne lærte foran på alle andre.
Juno siger, du må hellere tale med din ære, den ære, som din mand Vulcanus flere gange har stævnet for utroskab. Man ved nok, hvilke historier du har haft med både Mars og andre officerer. Venus, I skal ikke sige noget om min ære. Vulcanus, han har ganske rigtigt mistænkt mig, men han har måttet sige undskyld igen. Hvis Jupiter, som er gift med Juno, han var jaloux anlagt, så fik vi nok også nogle historier om dig. Og så går de alle sammen i gang med at tale i munden på hinanden, mens de står med knyttede næver og i gang med sådan en rigtig tyse slåskamp. Så råber Pais, ti stille, respekt for retten, I opfører jo som høns. Så det Holberg han gør, det er, at han tager det her ærværdige gamle epos, Æneiden og Odysseen, som alle kender og elsker, og som står på en piedestal. Så piller han det ned i al sin folkelighed, udsætter det for fornuftens prøve, og det dumper. Det er fjollet, det er gakket, det holder ikke. Og på den måde, så lader han netop fornuften være den, man dømmer ud fra. Det var fornuften, nu til følelsen og Johannes Ewald. Han kigger til gengæld på tragedien, og Ewald, han kigger på jeget, det lyriske jeget, og på følelsen, på det jeg, som føler og føler sig selv. Han skriver noget, som man så kalder før romantik. Og det, som er romantisk, det er netop den her vægt på følelsen. Det er der, at mennesket rigtig ligesom udfolder sin værdi, når det beskriver om sin egen følelse. Og det førromantiske ligger også i, at han vender tilbage til det gamle nationale helte, til Rolf Krake og til nordisk mytologi, Balders død, når han skriver sine tragedier. Johannes Ewald skriver blandt andet Rungsteds lyksaligheder i 1775. Jeg så dine troner, å almagt, og stirrede længe, men hellige toner for gennem de sitrende strenge. Hvert blad, hvor mit øje fandt præg af den høje, opflammede sjælen, der vokste min sang, der raste den mægtige klang. Det, I kan se her, det er et jeg, som bliver inspireret til digte, og det går ikke stille af. O almægtige, det var dine troner, han er ude i naturen, hvor han ser det guddommelige. De hellige toner, og det farer igennem ham som en citron, hvert et blad, hvert et tegn på Gud. Og det opflammer hans sjæl, sådan så hans sang, hans digtning kan vokse og rase i en mægtig klang. Så har vi altså digterjeget her ude i naturen. Det er typisk netop også for romantikken, og her for før romantikken, som altså føler og som udfolder sig. Og det var oplysningstiden og 1700-tallet.